Vi trækker stikket ud og tager dig til bomben. Jeg vil hellere høre dem spille vores nummer, end jeg vil høre selv spille vores nummer. Vi kender noget morgenbrød i den her fætter. Det kunne weekend i Bammerbul. Lad os fejre det, hvad der er på kul. Du tog alle værsene, jo. Det skulle jeg ikke det. Jeg aner ikke, hvad den sang dybest set handler om. Så tjekker jeg den ud. Det er jo skørtejægeri. Altså,